Ja. Men lad mig først sige tak, fordi I gerne vil have mig på besøg igen. Jeg var her for omkring et halvt år siden, og der blev vi enige om, at jeg skulle komme igen her i foråret. Og da jeg så skulle kigge på, hvad vi skulle have i dag, fordi vi kaldte det en temadag, når jeg så fik kigget på sabbatskolelektionen, der handler om kærlighed, så kunne jeg ikke bare lige sige, at den springer vi over. Så jeg ser, at skabelsesugen ned i de mindste detaljer er et udtryk for Guds kærlighed, de ting, han gerne vil dele med os. Så efter at vi har kigget på nogle af emnerne i sabbatskoleektionen, så vil jeg gå over til en PowerPoint, som har med skabelsesugen at gøre. Så det er det, jeg har planlagt nu her i dag. Skal vi prøve at kigge? Jeg bruger det almindelige hæfte her. Ikke fordi jeg ikke kan lide det der hedder Nordisk Bibelstudie, det er noget kortere, men jeg synes ligesom, det er for snævert. Så vi får at vide her, vær ingen noget andet skyldig end at elske hinanden, for den, der elsker andre, har opfyldt loven. Og lektionen gør ligesom klart, at der er nogen, der opfatter lov og kærlighed som to modsætninger, at man kan ikke have kærlighed, når man skal rette sig efter forskellige regler. Jeg er faktisk kommet i bil hertil, og I har jo nok lagt mærke til, når man er ude at køre i bil, så kører man i højre side af vejen. Og det er jo en regel, det er jo en lov, at vi har højre kørsel. Men opfatter I det som en indsnævring af jeres handlingsfrihed? Det er der nogen, der gør, det ved jeg godt. Jeg har måske lidt af en svaghed for nogle gange at gå ind og kigge på nogle af politiets videoer på YouTube, for at se, hvordan folk de overtræder forskellige love. Men jeg er glad for, at vi har politiet til at hvordan ville det ellers blive, hvis ikke der var regler for, hvordan man skulle køre? Niels Christian siger. Men ved du, hvorfor ikke, når man kører landet? Ja, det ved jeg godt. Jeg ved en forklaring. Det er ikke sikkert, det er den, du har. Nej. Det er fordi så kan vi hilse på hinanden med højre hånd. Ja. I gamle dage, når man red på hest, sådan derudad, ikke, så havde man jo ofte sværdet i højre hånd. Og hvis man så skal stikke til ham, der man møder, så er man nødt til at ride venstre om ham. Det er den forklaring, jeg har hørt. Det var ikke kærlighed. Kærlighed, det var at kunne vise med højre hånd. Ja. Og være sød og flink og rar. Ja, så er der åbenbart to forklaringer. Ja. Der står i afsnittet til at begynde med, det er introduktion, og det er så andet afsnit. Hvis kærlighed således er indgrebet af loven, bør vi vare os for at betragte loven som noget, der er adskilt fra kærlighed, eller kærlighed som noget, der er adskilt fra loven. I Bibelen hænger de to ting uløseligt sammen. Han, der har givet os loven, er kærlighed, og Guds lov er således kærlighedens lov. Loven er, som Ellen White formulerer det, et udtryk for Guds karakter. Vi må altså ikke se, at loven begrænser os, men loven gør, at vi kan blomstre, at livet kan blomstre for os. Og jeg er glad for de regler, der er ude på vejen. Jeg ved godt, jeg på et tidspunkt her, da jeg lige kørte hertil nu her, der var et sted, jeg var lidt over 50, et sted, hvor der faktisk var 50 km begrænsning. Men der var heldigvis ingen politibetjent, der opdagede det, men man skal jo ligesom tænke på, hvad man laver, når man er ude at køre bil. Men der er nogle gange, man godt lige kan komme til at køre en lille smule for stærkt. Jeg synes, vi skal slå op og kigge på lidt af de 10 bud, fordi jeg har ligesom noget, jeg gerne vil have sagt der i forbindelse med de 10 bud. Så det er 2. Mosebog, kapitel 20. Og så står der, at vi skal læse allerede fra vers 1 af. Og da jeg så den henvisning, så tænkte jeg, at de 10 bud begynder der først i vers 3. Og da jeg så fik slået op på det, så kunne jeg godt se, at det er jo også det, der står, at de begynder i vers 3. De første 4 bud, ved vi, de har med vores forhold til Gud at gøre. Og så har vi de 6 bud, som kommer derefter, der har med forhold til vores næste. I søndagsafsnittet står det til sidst i første tekst, der står, budene er optaget af menneskers forhold til Gud og til hinanden, og de beskriver de optimale vilkår, under hvilke Guds relationer, under disse relationer kan trives og blomstre.
Så de sidste 6 bud, de handler om, at du skal ære din far og din mor. Du må ikke, for at du kan få et langt liv på den jord, Herren din Gud vil give dig. Du må ikke begå drab, du må ikke bryde et ægteskab, du må ikke stjæle, du må ikke vidne falsk mod din næste, og du må ikke begære din næstes hus og hvad der hører ham til. Så de 6 bud, der er her i forholdet mellem mennesker, er alle de bud med i lovgivningen, som vi får fra Christiansborg og som politiet varetager. Vi har jo noget, der hedder lovgivning, den dømmende og den udøvende magt, ikke? Er det alle 6 bud, der er med i myndighedernes lovpakke? Hvad med den første med at ære din far og din mor, hvor du kan få et langt liv, Herren din Gud vil give dig? Hvad siger du har den som nummer 4? Ja, nu tager vi ikke lige det der op, fordi det er jo det, fordi man deler bud 10 i 2 for at få det til at passe. Det. Så. Men hvad med det med at vare sin far og mor? Er der nogen lov fra Christiansborg og lovgivende magt omkring det? Der er plejehjem, ja. Men er der nogen lov, man kan bryde i forhold til at ære sin far og mor? Ja, ja. Det må jeg lige høre igen. Ja, ja. Ja. Men når vi ser på de næste bud, du må ikke begå drab og ægteskab og stjæle og lyve. Jeg mener, det er generelt de bud, som lovgivningen står for. Hvorimod det med ens far og mor, og så det sidste med at begære, det kan jeg ikke rigtig se at tydeligt, at der er lov omkring. Ja. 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 Men nu tager jeg det der frem med at ære sin far og mor. Det er jo et udtryk for kærlighed. Så der er kærlighed udtrykt i de 10 bud. Og jeg kan umiddelbart ikke se ret mange love fra myndighedernes side, der har med kærlighed, eller der har med det her bud at gøre. Men hvor... Ja, men der er jo meget af det er jo bygget ind under vores pensioner og plejehjem og alt det her forskellige. Ja, ja, ja. Det der med at være spøgelse, det er altså selv, at Nej. Ja. Hvorfor har Gud givet os den omkring at ære sin far og mor? Fordi vi kan se, at almindelig lovgivning er der ikke ret meget om i den retning. Altså, jeg kan i hvert fald ikke se det. Jeg synes, vi har snakket nok om det der med forældrene nu her. Så det sidste bud om at begære. Kan I nævne mig en regel i dansk lovgivning, der har med det at gøre, som det sidste bud taler om? Det tror jeg nemlig ikke, I kan. Nå? Hvad? Ja, det kunne man så godt sige. Jo, men det er jo en måde at bryde ægteskabet på, vil jeg så sige. Ja, ja. Men jeg fortæller, hvad jeg så mener, som vi hurtigt kommer videre. Jeg mener ikke, at der er noget særligt lov omkring begær. Fordi begær, det foregår inde i ens tanker. Om man er misundelig på naboen, der har fået en ny bil, eller
eller haven er græs og grønnere, eller hvad det er. Men det er jo der ikke nogen lovgivning om, når man bare står og kigger igennem vinduet og synes, det han har er bedre. Hvorfor har vi fået det 10. bud, når der egentlig ikke i dansk lovgivning er brug for det? Det tror jeg, der er. Det er der, det vil køre skævt. Det er derfor, det kører skævt. Det er fordi, det bud, jeg har ikke håndteret. Ja. Der tænker vi ens, kan jeg høre. Men det Paulus han siger jo, at det var det bud, der fik ham til at forstå, at han kunne ikke selv resonere sig frem til, hvad der var rigtigt og hvad der var forkert. Fordi han havde ikke vidst at begære, om ikke loven havde sagt, du må ikke begære. Så det er ikke noget, du kan resonere dig frem til, at det skulle være forkert. Nej. Jeg mener, Gud har givet os det bud, for ikke at det skal gå galt for os, fordi mange af de overtrædelser, der har at gøre med drab og ægteskabsbrud og stjæle og det der, det begynder med et begær. Så jeg ser, at Gud giver os en advarsel om, at vi skal have vores tanker i den rigtige retning, for ikke at det bliver til handlinger. Jeg ved ikke, om vi er enige omkring det. Sådan tænker jeg i hvert fald. Og så siger du? Der ligger en form for forebyggelse i det. En Form for forebyggelse. Ja, det er forebyggelse, ja. Men det er også en af de sværeste bud at vide, om man følger, fordi hvis nu der er noget, du har brug for at købe, Ja, er det så begær, der driver dit køb. ja, Det er også hvor går grænsen mellem almindelige behov ja, til dagligdagen, og så at man faktisk styrer sig begær. ja. Den er jo, den kamp har man jo personligt. Ja. Jeg synes bare, at jeg havde lige lyst til at tage det her op. Jeg ser, at Guds bud er endnu dybere og endnu mere grundlæggende end lovgivning generelt. Politikernes er. Ja. Men det er også interessant, at der er nogen, vi har jo medlemmer i vores sidste Ja, som tror, at synd, det er kun gerninger. ja, Det er det, du gør. ja, Men det her med at begære, det er jo syndigt bare at begære det, og det foregår op i hjernen, det foregår deroppe, ja. før det kommer til handling. Ja. Og så for lige at tage den med forældrene igen. Det er jo igen noget med vores tanker, hvordan de er for dem, vi er nærmest i familie med, ikke? Ja. Skal vi ikke sige, at vi har snakket nok om søndagsafsnittet? Det er i hvert fald, hvad jeg havde tænkt på her. Så kommer vi til mandagsafsnittet, hvor der er tale om Romerbrevet kapitel 6 og vers 7. Og man kan jo mange gange, når man sidder og læser samskolelektie, få øjnene op for et eller andet, om det så er relevant at tage frem eller ej. Men Romerbrevet kapitel 6, der er tale om her, loven er hellig og retfærdig og god. Hvor mange gange i Romerbrevet kapitel 6 tror jeg, at ordet lov forekommer? Jeg kan kun finde det 2 gange. Men jeg ved også godt, det er kun meningen, at vi skal læse de første 3 vers, men jeg kan bedst lide, at vi får læst de første 5 vers, og det tror jeg gør, fordi nu står jeg med mikrofon her. Hvad følger nu heraf? Skal vi blive i synden, for at nåden kan blive så meget større? Aldeles ikke. Hvordan skulle vi, som er døde for synden, stadig kunne leve i den? Eller ved I ikke, at alle vi, der er blevet døbt til Jesus Kristus, er døbt til hans død? Vi blev altså begravet sammen med ham ved dåben til døden, for at også vi, sådan som Kristus blev oprejst for de døde ved faderens herlighed, skal leve et nyt liv. For vi vokser sammen med ham ved en død, der ligner hans, så skal vi også være det ved en opstandelse, der ligner hans. Ordet lov forekommer overhovedet ikke det, og det er ligesom det, der står som overskrift i kapitlet her. Det eneste sted, jeg kan se ordet lov, og jeg ved ikke, om jeg har læst grundigt nok, det er vers 14, hvor der står, at synden skal ikke være herre over jer, for I er ikke under loven, men under nåden. Der står lov direkte. Og så nede i vers 19, der står det noget som lovløshed. Men lad os lige læse det engang. Hvad siger du? Nej. Og loven den forekommer jo også i vers 20 i kapitel 5, men loven kom til for at faldet kunne blive større. Ja. Men hvor synden blev større, blev nåden end mere overskud. Ja. Det er derfor,
Jeg ved godt, da jeg begyndte at læse kapitel 6, hvad følger nu heraf? Det er klart, han skriver jo det på baggrund af noget, han har sagt i kapitel 5. Og loven er også nævnt i kapitel 7, det første vers. Så, ja. Men jeg kunne bare ikke lade være med at lægge mærke til, at ordet lov næsten ikke forekommer her i kapitel 6. Men det forekommer både før og efter. Så det er det. Jeg har tænkt mig, at vi slutter vores bibelstudium her fra Jeremias kapitel 31. Det er, hvad jeg har forberedt mig på, men jeg kan godt love, at jeg har siddet og læst sabbatskogelektie her lige siden først på ugen. Jeg har været på studietur og ophold i Chicago under Mark Finney, som nogen af udmærket godt ved. Han har da været i Danmark og holdt møder og sådan noget lignende. Han holder sabbatskole-lektie hver eneste uge, og lektien den gennemgår han sådan 3-24 minutter, så har han gennemgået sådan en sabbatslektie. Og jeg nyder det hver gang. Så der er ofte, jeg har sabbatskolektien igennem 4 gange, når jeg skal have lektien som i dag. Og det har jeg også gjort denne gang, for at virkelig være ordentligt forberedt. Hvad jeg så laver i de 4 stadier, det må I snakke med mig om bagefter. Men skal vi prøve at se Jeremias 31? Og vi læser Jeremias 31 fra vers 31 til 34. Og jeg har på fornemmelse, at det nok er bedst, at mig, der læser op. Der skal komme dage, siger Herren, da jeg slutter en ny pagt med Israels hus og med Judas hus. En pagt, der ikke er som den, jeg sluttede med deres fædre, den dag jeg tog dem ved hånden og førte dem ud af Egypten. De brød min pagt, skønt det var mig, der var deres herre, siger Herren. Men sådan en pagt, jeg vil slutte med Israels hus, når de dage kommer, siger Herren. Jeg lægger min lov i deres indre og skriver den i deres hjerte. Jeg vil være deres Gud, og de skal være mit folk. Ingen skal længere belære sin landsmand eller sin bror og sige, kend Herren, for alle kender mig, fra den mindste til den største, siger Herren. Jeg tilgiver deres synd og husker ikke længere deres synd. Jeremias' bog er jo skrevet inden det babyloniske fangenskab. Og hvis vi så siger, at Jeremias han sandsynligvis har profeteret det omkring år 610 eller andet der, altså lige før det babyloniske fangenskab. Hvad er det så, at der er tale om her? Og det er Gud, der taler, for der står, der skal komme dage, siger han, hvor jeg slutter en ny pagt. Så det er jo nødt til at være før 6. 7. århundrede før Kristus. Hvad er det, der kommer efter, som skulle være så anderledes end det, der har været før? Ja, men havde Abraham og Enok og dem der, havde de ikke en kærlighed til Gud i hjertet? Jeg har nogle gange haft lidt svært ved at forstå, at det er ligesom før det var bare på stentavler, og nu er det kommet i hjertet. Men hvad er det en begivenhed, de snakker om? Ja. Ja. Den vil jo
Skal vi så ikke sige, at vi har snakket nok om det? Men jeg tror, at den nye pagt, der taler om her, det er det, der sker, når Jesus kom. Da Jesus kommer til jorden. Og det er, at kristendommen bliver en realitet. Og det er den pagt, der er tale om her, hvor at mennesker bliver kaldt til Gud igennem Kristi gerning. Jeg har en mening om sabbatskole, og det er, at man skal læse mindst 3 bibeltekster. Og det mener jeg har levet op til selv nu her. Og jeg må desværre sige, at der er nogle gange, når jeg er i en eller anden menighed og ser nogen holde sabbatskole, så er det ikke engang noget fra Bibelen, der bliver læst op, men man kan sidde og snakke, og det skal der selvfølgelig også være plads til. Men jeg har snakket med andre om det, at jeg har lov at mene, at man skal i hvert fald have læst 3 bibelvers op. Men jeg er kendt for det forskellige steder, jeg kommer, og nu har jeg fortalt det til jer også. Og jeg er faktisk ikke ked af, at jeg har det princip. Skal vi prøve at se, om vi kan kigge på det, der er heroppe? Og jeg har skrevet Østerbro heroppe temadag, og I må selv om, hvad I kalder det, som jeg snakker om nu her, om det er skabelsesugen de første dage, eller en verden bliver til. Men jeg vil gerne tage nogle ting frem, som I sandsynligvis ikke har hørt. Og lige for at fortælle lidt om min egen baggrund, så har jeg jo præsteuddannelse fra Newbold. Jeg er stadigvæk præst i Adventistkirken, selvom ikke jeg har menighedsansvar. Men på et tidspunkt brændte jeg ud med stress og var nødt til at finde på noget andet. Og en jeg kender, der er psykolog, han sagde, find et andet arbejde. Og i løbet af et års tid, da jeg var kommet til Kræfter igen, så blev jeg lærer i Sønderjylland på noget, der hed Gram Efterskole, som godt nok er lukket nu. Nu er der en højskole i stedet for. Og det blev så baggrunden for, at jeg kunne arbejde med videnskab. Og jeg har undervist i fysik og kemi lige siden 1999. Først 1 år på Gram Efterskole, og så sent som i går underviste jeg i 9. klasse på Vejlefjord. Men jeg er der ikke fra dag til dag mere nu. Det er kun lige, hvis der er brug for en vikar eller en konsulent, eller hvad nu jeg kalder mig. Men jeg tillader mig at tro og vide, at jeg har med tro og videnskab at gøre, og at jeg har noget forstand på det, og det er jeg glad for, at Gud har givet mig den forståelse og den indsigt. Så lad os prøve at kigge lidt på noget af det her. Hvis vi slår op Bibelen, det kan man da også gøre online. Bibelens skabelse på bibelen.dk kan man gå ind og kigge. Man kan også kigge på PowerPoint, og jeg har for mange år siden lavet en PowerPoint, kan I se om tro og videnskab, om biologi og geografi, fysik, kemi i skabelsesugen, så den er meget gammel, den der PowerPoint. Jeg har endda lavet regional tv sammen med et privat tv i Silkeborg, helt tilbage i 2010-11 stykker, om skabelsesugen, og her kommer tv-stationen endda på besøg i kirken i Silkeborg, og jeg snakker om skabelsesugen. Her kan jeg se, at jeg står med nogle forskellige ting, og min søn Tobias nede til venstre der, han hjælper mig med nogle af tingene og læse nogle bibelvers op. Så har jeg også lavet en bog, som udkom her i december. Jeg har den faktisk med i en kasse heroppe, som jeg godt vil dele ud til jer på et tidspunkt, når I har brug for det. Der kommer jeg ind på tro og viden i Danmark, og da vi fik kong Frederik den 10. for lidt over et år siden, der gik kun få dage, så havde jeg fat i bogen, og i løbet af en uge, så havde jeg læst den igennem for at finde ud af, hvad han egentlig siger. Og det har jeg så citeret i bogen her, for jeg vil da godt vide, om han holder fast ved den kristne tro stadigvæk. Jeg har noget med om skabelsesugen i bogen for at fortælle om de forskellige ting. Jeg er hver måned på Bibelzoom i Norge for tiden, noget der hedder Apologet-Zoom, og jeg har alle mulige forskellige emner, jeg kommer ind på der. Og Henrik Jørgensen, han hedder nok Kent Jørgensen, jeg er sikker på, at I har set ham på talerstolen her, medmindre I sidder med hænderne over øjnene. Han har bedt mig om at overtage det der Apologet-Zoom, men jeg synes ikke, at jeg skal være leder af noget Bibelzoom i Norge, når jeg er en dansker og ikke kan snakke norsk. Så jeg kommer på en gang om måneden. Der er mange forskellige meninger om, hvordan tingene er skabt.
Og hvis I kigger på det her, så kan I se, at det øverste heroppe, det er noget, der hedder fladjordsteorier og geocentrisk verdensbillede, at man tror, at jorden er centrum for alt. Og så går vi hele vejen ned igen, og så kommer man til evolutionsteorien og teistisk evolution, hvor man tror, at Gud har ledt noget i skabelsen, og til sidst ateistisk evolution, hvor man tror, at alt bare er tilfældigheder. Så det er, der er mange forskellige meninger. Man kunne skrive en hel bog eller flere bøger om det emne her. Og hvis man ligesom ser sig selv op, hvor de grå prikker er, det er nok det omkring jeg er, jamen så vil dem, der er nede under, de vil synes, jeg er dum at høre på, og dem, der er ovenover, de synes, at jeg heller ikke rigtig har forstand på tingene. Så der er mange forskellige meninger om alt det her. Men det, jeg gerne vil fortælle jer og gøre noget ud af nu her, det er at fortælle jer, at videnskaben siger, at stof og energi, som vi ser til venstre, jeg ved godt, stof står med hovedet nedad til venstre der, men det har noget at gøre med den cirkel, det står i. Men læg mærke til på trekanten til højre, som er en amerikansk illustration, der kan vi se, at der mangler energi. Og det er det, jeg gerne vil snakke om for det første her, det er, at energi er noget, der kommer ind på den første skabelsesdag. Og ved hvad, jeg har aldrig hørt nogen snakke om det. Men på et tidspunkt, når man arbejder med de her ting, så er der nogle ting, der pludselig går op for en. Prøv at se, her har jeg været inde og kigge på forskellige bøger, ganske vist på amerikansk, og ingen af stederne står der noget med energi. Der står bare space, time og matter, altså rum og tid og stof. Så det er det, man tror, at videnskab handler om, men man er altså nødt til at have energien med. Hvis vi prøver at gå til Big Bang-teorien, og den kunne jeg bruge et helt seminar om, det gør jeg så ikke i dag, det må jeg bede mig om en anden gang, men den taler nemlig også om tid og stof og rum. Og hvis vi sammenligner den med skabelsesberetningen, så står der, i begyndelsen skabte Gud himlen og jorden. Så I kan se, at Bibelen har også space, time og matter, altså rum og tid og stof. Men det, der er det interessante skabelsesberetningen, den er, at den fortæller om årsagen. Men energien mangler i det første vers. Jeg skal nok finde det til jer, bare roligt. Men der har vi forklaringen på, hvor tingene stammer fra. I kan godt se, skabte Gud. Der er et tomrum herovre i den videnskabelige forklaring. Så skal vi sammenligne første Mosebog med det første kapitel i Johannes evangeliet. Og der kan I se her, der står i begyndelsen, skabte Gud himmel og jorden. Og jorden var dengang tomhed og øde, og der var mørke over urdybet. Går vi til 1. Johannes' første kapitel, så kan I se, at i begyndelsen var ordet var hos Gud. Og spørgsmålet er, om det her er den samme begyndelse, der har talt om. Og jeg kan godt lide at gå frem og tilbage her. Kan I godt se, at i begyndelsen, det står der begge steder. Så det at tro, at det hele bare lige kom på første skabelsesdag, det tror jeg ikke. Jeg tror, at meget universet var til stede allerede inden første skabelsesdag, men så pludselig så kom der lys. Men her ser vi, at jorden var tomhed og øde, og der manglede simpelthen energi der, hvor vi ser, at jorden var tomhed og øde. Jeg ved godt, der står, at Guds ånd svævede over vandene, men det, der er det store nye i det, der så kommer her, det er det næste vers, hvor der står, at Gud sagde, der skal være lys, og der blev lys. Det lys, der kommer der, det ser jeg altså som noget ganske specielt. Og jeg ser det som energi, jeg ser det som Guds tilstedeværelse, jeg ser det som et udtryk for Guds kærlighed, at han gerne vil være her og vise, at han har kærlighed og omsorg for det, der skal komme. Så vi kan se her, at der kom lys, og han skilte lys for mørket. Og så vi ser, at de første 3 dage, det er Guds tilstedeværelse, der skaber dagene. Så her har jeg lige lavet en opsummering, at lyset den første dag, det er simpelthen et udtryk for Guds tilstedeværelse. Lyset bliver markeret den første dag, eller de første dage i skabelsesugen. Det giver energi til de næste 2 dages aktiviteter. Og lyset var ren energi. Når vi snakker om solen, som kom den 4. dag, så er det det er jo atomkraft, der er i solen. Det er helium, der bliver dannet ud fra brint. 1000 gram
brint bliver til 993 gram helium. Der forsvinder 7 gram energi for hvert kilo, der bliver brændt på solen. Og de 7 gram bliver til energi. Men der er bare noget stråling, der kommer ud fra det. Men det er vi beskyttet af på jorden, takket være vores tyngdefelt og takket være vores atmosfære. Men det er også med til, at Gud ligesom begrænser os. Vi kan ikke bare rejse ud i verdensrummet, for så får vi for meget stråling. Og bare dem, der kommer på den internationale rumstation, der er jo et par, der har været deroppe, der kom tilbage sidste tirsdag, og har været deroppe i 9 måneder. Ikke? Jamen, de har skavanker både i muskler og knogler, for at have været uden tyngdekraft i 9 måneder. Men når de er deroppe på den internationale rumstation 400 km op over jordens overflade, der er de stadigvæk beskyttet af vores atmosfære og vores tyngdefelt. Så der er ikke ret meget kosmisk stråling. Der skal man længere væk end 700 km. Jeg kan huske den første gang, at jeg snakkede om det her med Guds tilstedeværelse. Det var energi, der kom. Selvfølgelig også hans lys og sådan noget lignende. Men det var, den energi skulle bruges til noget. Så var der nogen, der tænkte, det var lidt mærkeligt. Og så henviste jeg jo lige til åbenbaringsbog. Der kan vi se, at Jesus træder frem her. Hans hoved og hår var hvidt som det hvideste uld og som sne. Og hans øjne som lugende ild. Så vi ser i åbenbaringsbog kapitel 1. Og i Daniels bog, kapitel 7, er der tale om, at Gud er lys. Og hvad med det nye Jerusalem? Byen har ikke brug for sol eller måne for at skinne i den, hvor Guds herlighed oplyser den. Jeg ser simpelthen, at det, der sker første dag, er det samme som det, der sker langt længere fremme. Så Gud er til stede som lys i begyndelsen, men han vil også være det i evigheden længere henne. Her har vi de 7 energier, som jeg har undervist hundredvis af elever i. Og de 7 energier, man kan selvfølgelig sige, at der er flere eller færre end dem her. Fordi elektromagnetisme og lys og stråling hen til venstre og lidt nede under der, det er faktisk det samme. Men for bedre at kunne tale om de forskellige former af energi, så deler man elektricitet og lys op i 2. Men lys er stråler, der bevæger sig med sådan nogle tværgående bølger. Så er jeg også lidt miljøskadet, tror jeg. Det må I gerne mene. Fordi at jeg ser nogle gange i nogle skriftsteder, at Gud er energi. I sin kraft skabte han jorden, i sin visdom grundlagde han verden, i sin indsigt spændte han himlen ud. Og der er altså stor visdom og indsigt i det, Gud har skabt. Med den indsigt, jeg har fået i forskellige ting omkring celler og videnskab og forskellige ting, det vil folk ikke kunne have forstået for 100 eller 200 år siden, fordi i dag har vi noget teknik, der gør, at vi nemmere kan forstå det. Sådan noget som DNA begyndte man at forstå mere omkring i 1953 og så frem efter. Fra 1990 der begyndte man at kunne DNA-teste folk og finde ud af, om de var i familie og sådan noget lignende. Så mange af de der ting, det kunne man ikke tidligere. Så jeg mener, at for jeg er sikker på, at jeg får sagt det, at hvis videnskaben bare gad at åbne deres øjne, så ville de kunne se, at der virkelig er meget videnskab i den verden, vi har omkring os, og hvor i verden kommer al den videnskab fra. Jeg kommer ned i nogle detaljer senere. I Jeremias' brev siger, ak Gud Herre, du har skabt himlen og jorden i din store styrke, og der tænker jeg på energi med din løftede arm, og i tro fatter vi, at verden er blevet skabt af Guds ord, så det vi ser er blevet til af noget, ikke er blevet til af noget synligt. Der taler han om noget, der er synligt, og noget, der er usynligt. Og her har vi så mit verdensbillede, og der kan I godt se kærligheden ude til højre, og det er derfor, jeg tænkte, at det her skal jeg have med, fordi det passer ind i sabbatskolelektionen her, som vi har nu her. Og der kan I se, at hvis vi kigger på det nederste hen til venstre, til højre der, det må det være, der kan I se, at der står energi og tid og stof og rum. Det er det, videnskaben handler om. Videnskab ved noget om energi og stof, men ved ikke noget om troens verden, om den åndelige verden og om den guddommelige verden. Så derfor videnskaben, den kan kun forklare noget inden for rammerne af de ting der. Og egentlig så skal tid og rum ikke med i lige første omgang.
Det er stof og energi, der er det grundlæggende i videnskaben. Men så sætter man så rum, fordi stof, som væggene her er lavet af, skaber jo et rum, så der er træ, brædder på og danner loft heroppe. Ikke? Så vi får et rum ud af stoffet, men interessant nok, så tager man tid med under energi, men både tid og energi er usynligt. Det nederste er synligt. Og der er det, som man i Big Bang siger, at stoffet er kommet fra energi. Så stoffet kommer fra noget usynligt, men hvor kommer så energien fra? Det forklarer de ikke noget om. Grunden til... Ja? Ja. Jeg har jo ikke læst alle de bøger, men jeg siger bare, at når de snakker om det, så nævner de kun 3 af de 4. Ja. Vi skal have energi med. Og jeg kunne holde jeg har 14 PowerPoints på min computer, så jeg kunne sagtens fortsætte hele eftermiddagen, men jeg har bare hørt, at der er noget andet, der skal foregå. Men lad mig tage det frem her med kærligheden, fordi jeg synes, at mit verdensbillede skal være noget anderledes. Hvis vi tager hjertet væk her, så synes jeg, det bliver noget koldt, ikke? Den åndelige verden, som står som nummer 2 ude til højre der, jamen det er jo der, hvor englene er, og hvor djævlen og hans dæmoner er, og sådan noget lignende, ikke? Og så den øverste verden deroppe er med Faderen, Sønnen og Helligånden. Men jeg synes ligesom, der måtte være noget mere med, for at få tingene at hænge sammen. Og der ser jeg, at Gud i sin kærlighed går ned i vores verden, som vi kan se og mærke, og viser os kærlighed, blandt andet igennem, at Kristus kommer til jorden. Han påtog sig menneskelig skikkelse. Han bliver en del af stof og rum, og så ser vi Guds kærlighed. Så derfor det her, det er mit verdensbillede. Det er ikke et, jeg bare har kopieret fra en eller anden amerikansk bog eller noget, men det er min måde at illustrere det på, og jeg har ikke hørt nogen brok endnu om, at det er helt misvisende det her. Men det er den måde, jeg gerne vil gøre det på. Gud sagde så på den anden dag, at der skal komme en vælving mellem vandene, og Gud skabte vælvinger, som skilte vandet under vælvingen. Så vi ser, at der er vand, der fordamper. Så energi er nødvendigt for, at atmosfæren og skyer kan dannes. For at vand kan fordampe, så er der nødt til at skulle energi til. Men det skulle foregå på en måde, der slet ikke var forurenende på nogen måde med radioaktivitet. Så derfor så var det Guds energi, der gjorde det. Vand har en meget, meget interessant struktur. I kan se her nederst til højre her, der kan I se, der er et O på. Det betyder oxygen. Det er altså ilt, som binder 2 hydrogenatomer, 2 brintatomer, og så har vi et vandmolekyl. Og alle de her ting er bundet sammen af nogle brintbindinger, kalder man det. Vand og 3 tilstandsformer, det kan være is og lave nogle iskrystaller, kan det være flydende vand, og det kan være damp. Og vand er stort set en af de, der er måske en anden væske også, der i vores temperatur, vi har brug for, er som flydende. Men man siger gerne, at i universet, hvor der er temperaturer, hvor vand kan være flydende, det kalder man den habitære zone, altså hvor vi mennesker kan være. Men går vi ind til Venus, så er der for varmt. Går vi ud til Mars, så er der for koldt. Så vi har det altså bedst her på jorden. Der er nogen, der mener, at vi sagtens skal flygte til Mars. Men den bedste temperatur på Mars, den kan jeg godt lide. Den er sådan lige 20 grader. Men så er der 117 graders frost om natten. Det bryder jeg mig altså ikke om. Og vi kan bare se på Sydpolen, jamen der er bedre at være end på Mars. Men altså, hvor mange bor dernede, andet end forskere? Så vand binder sig sammen med nogle bindinger, fordi at den røde ilt, som I kan se deroppe, trækker i de hvide, og så det er det, der gør, at vandet hænger sammen. Men i virkeligheden så er et vandmolekyle lettere end kvælstof og hvad vi har, CO2 vi har her omkring os og snuser ind igennem næse og mund. Og så kan man snakke om alle mulige forskellige ting omkring vejret. Her til venstre har vi det på dansk, og ude til højre har vi det på norsk.
Men lad det der være. I kan se, at man kan gøre meget ud af vandkredsløbet, endnu mere end hvad jeg har lyst til at huske. Så det her, der har vi et simpelt vandets kredsløb, og her har vi et, der er mere detaljer på. Men jeg kunne godt tænke mig at fortælle jer noget, som I sikkert ikke har hørt. Og det tager vi så her. Hvorfor er himlen blå? Og det er fordi, at det ikke er alle farver af sollyset, der når ned til os. Himlen er blå, fordi solen tvinger luftmolekylerne til at bevæge sig, og så spreder de den blå farve, og det er den farve, der spredes mest effektivt. Og nu prøver jeg at fortælle det på min egen måde. Lys, det er bølger, der går sådan her, tværbølger. Og længden af de der tværbølger, det er fra, at de har gået op og ned, og engang det hedder en bølgelængde, den passer med længden på det blå lys. Så derfor hvad var det nu, jeg vil sige? Nu vidste jeg, hvad der var, jeg vil sige. Jeg må hellere gå videre så. Så lad mig prøve at se her. Tror I, der er nogen i Aarhus, der ved noget? Jeg ved ikke, hvordan I heroppe har det med aarhusianere. Men vi kigger lige på, hvad en, der hedder Ulrik Ullegaard, professor ved et eller andet inde i Aarhus. Han siger, at de molekyler, der er i luften, bliver tvunget til at vibrere af sollyset. Og når de gør det, så spreder de lyset. Lys af blå farve spredes mere effektivt end lys af rød farve. Så mindre man kigger direkte op mod solen, så vil man hovedsageligt se den blå farve. Og enhver ladet partikel, der tvinges til at accelerere, vil udsende en stråling. Så den stråling kan fx være synlig lys. Altså, siger han til sidst, det er lige den blå farve, der dominerer på himlen, så skyldes det, at den blå er den mest kortbølgede farve, og dermed den, der bliver bedst spredt. Så det er altså det har noget at gøre med bølgelængden på lyset og luftmolekylernes størrelse. Så hvis luftmolekylerne havde en anden størrelse, så havde himlen ikke været blå. Og jeg ser simpelthen en fantastisk genial videnskab i det her, at Gud har sørget for, at det blå lys har en bølgelængde, der passer med molekylernes størrelse. Og så er det de molekyler, der har den rigtige bølgelængde, der bliver sat gang i på grund af et blå lys, så er det, at himlen bliver blå. Så her har jeg fundet en illustration. Det har jeg fået at vide, at det skulle jeg nok ikke gøre. Jeg ved ikke, om jeg har copyright til den her. Så vi går lige hurtigt videre til den næste. Det er en, jeg har lavet selv. Godt nok taget illustrationer og forstørret dem lidt. Så hvidt lys kommer direkte fra solen, men luftens molekyler vibrerer simpelthen, og så får de blå lysstråler til at spredes. Det vidste jeg ikke for 2 år siden. Jeg tror ikke, jeg skal spørge jer, hvor mange der vidste det her. Der er en, der godt tør at indrømme det. Men ved hvad, kan vi være enige om, det er genial videnskab? Der er en, der giver ret. Er det kun én? Hvad siger du? Jeg synes, det er flot, at himlen er blå. Jo, men så bliver den jo rød, når solen går ned. Så får du det røde med. Det ved jeg ikke rigtigt. Det er lige den der vinkel, har jeg ikke tænkt på det. Nej. Ja, men hvis det slet ikke havde været der, så havde himlen jo været sort. Ligesom om natten, når der ikke er sollys, ikke? Så havde det jo været sådan, hvis ikke at lyset var blevet spredt. Så jeg ser, at Gud giver os et rum at være i, der er helt fantastisk. Lyd, det er energibølger i bevægelse, og det er lys og også energi i bevægelse. Og de der skriftsteder, det er fra Salmernes bog her, det elsker jeg også. Ved Herrens ord blev himlen skabt, hele dens mangfoldighed med et pust af hans mund. Han samler havets bund, vand, som en lædersæk og det store dyb i sine forrådskammer. Hele jorden skal frygte af Herren, alle verdens beboere skælve for ham, for han talte, og det skete, han befalede, det stod der. Og ved hvad, jeg har så nået dertil, at jeg ikke rigtig tror på det, der står her, hvis man bare siger, at Gud talte bare, så skete det.
Jeg siger, at han talte, men han havde gennemtænkt det på forhånd. Fordi de detaljer, vi ser nu her, kunne ikke være der, hvis bare det var noget, der lige kom uden at være gennemarbejdet ordentligt. Hvor længe han har været om det ved jeg ikke. Vi kunne så gå videre til 3., 4., 5. dag og et eller andet. Men lad os komme til den her. Og det er fra en tv-avis for et par år siden. Og jeg kunne så afspille det hele, men lad os nøjes med at tage det frem her. Men det er i forbindelse med udforskning af vores solsystem for at finde ud af, om der er liv forskellige steder. Og her kan I se, at der er en professor, så han må vide noget, ikke? Han er afdelingsleder på Danmarks Tekniske Universitet over i Lyngby, i vestlige København. Og de har en afdeling, der hedder Space, altså noget med rumfart at gøre. Og vi har faktisk magneter på Mars, som er blevet lavet i Danmark og sendt derop med NASA. Så I skal ikke tro, at vi i Danmark ikke er med i rumfart. Det tror jeg også nok, I ved. Men prøv at se, hvad han siger her. Han giver 2 muligheder for, hvor livet kommer fra. Og det med så, jeg siger, er der nogen, der mener, at der er 3, 4, 5 eller 6 forskellige forklaringer på, hvor livet kommer fra. I kan nok se, når jeg så får 2 forklaringer her af en mand, så holder jeg mig til dem, ikke? Han siger, at hvis liv er en sjældenhed, altså noget, der kun sker ved guddommelig inspiration, så finder vi ikke liv derude på Jupiter og forskellige måner derude og sådan noget. Men hvis livet opstår som en konsekvens af, at naturen er, som den er, så finder vi liv derude, og vi skal nok finde det. Og jeg kunne afspille det her, jeg har det, hvor han selv taler det, og illustrationer og alle mulige på her, men jeg synes bare, I vil korten lidt ned. Men jeg synes, det er interessant, at de første 4 linjer fortæller, at det er Gud, der er skaberen, men nederst der har vi den videnskabelige mening om, at tingene er kommet som en konsekvens af sådan, som naturen er. Så der er kun 2 muligheder, og det synes det er interessant, at en dansk professor siger, at der er kun 2 forklaringer på, hvor livet kommer fra. Men jeg mener, at Jesus, når han siger, jeg er vejen, sandhed og livet, så er liv ikke bare noget videnskab. Liv er en person. Nej, er det det der med en guddommelig inspiration? Nej. Nej. Men guddommelig inspiration, der er nogen, der mener, at Gud har ledt udviklingslæren og bare står bagved, men udviklingslæren er stadigvæk en realitet, men Gud har styret den og inspireret den. Men hvorimod du og jeg, vi mener, at verden blev skabt i løbet af 6 dage, ikke? Med liv på jorden. Ja, ja. Og siger du noget? Jamen, altså hvis Gud har skabt liv, hvorfor skulle han ikke også skabe liv flere steder? Ja. Jeg kan ikke se hans rationale. Nej, nej. Ja, og den er også, nu er han også bunden, ikke også? Jeg forstår, at man også skal finde liv. Ja. Ja. I kan godt se, at jeg kunne have snakket længe omkring det her, og jeg vil forfærdeligt gerne have vist jer noget fra Fjord og Bælt, Kerteminde, hvor der er en kaskelothval, og det er et videoklip på 5 minutter, og det kan jeg se, at vi ikke har tid at spille. Men en kaskelothval er fantastisk bygget op, og her kan I se, at den har en stor næse, og alt muligt forskelligt. Den er fuldstændig fantastisk. Og ham der, han hedder Tue, biologen derude, han fortæller om det der. Men det jeg godt vil slutte af med her, det er nok den, der kommer her. Nej, det var det ikke. Nå. Så slutter vi af med den, der kommer her. Den her slutter vi af med. Jeg er blevet bedt om at slutte en kvarter i 11. Det er vi stadigvæk enige om, ikke? Vi slutter skabelsesugen med sabbaten. Gud så allerede dengang, at vi havde brug for hvile. Gud i sin kærlighed gav os en dag om ugen, hvor vi kan slappe af og samle os sammen.
Det er videnskabeligt bevist, at vi har brug for en gang imellem at rense ud i vores krop og vores tanker, for at kunne tage imod noget nyt, der kommer. Og her kan I se, at der er nogle årstal til venstre fra år 1900 til 1990, hvor mange timer man arbejdede på en uge igennem de forskellige år. Og jeg er sjov at fortælle, at min morfar, han var skovløber i nærheden af Esrum Sø i Nordsjælland. Og om sommeren og efterår og forår, der var han selvfølgelig travlt med skoven. Men om vinteren rådede han med politik inde i København, uden at han blev en kendt politiker. For så han nok skulle være der hele tiden. Men han var med til det omkring 1920 og snakke om at få 8 timers arbejde, 8 timers frihed og 8 timers søvn. Det var han med til at komme igennem. Men jeg kan se, at man er gået fra på 125 år fra at arbejde 60 timer om ugen ned til 37. Jeg ser simpelthen, at mennesker kan også se, at vi har brug for frihed og have noget tid til os selv. Men det så Gud allerede fra begyndelsen af. Men vi mennesker har været langt længe om at finde ud af, at 60 timer om ugen er for meget. Jeg har prøvet at arbejde 60 timer, og det var nok derfor, jeg gik ned med stress. Nogle af ugerne der, da jeg gik ned med stress, der var jeg oppe og arbejde 80 timer. Og jeg kender flere, der har arbejdet 90 timer om ugen. Men jeg synes, det har været sjovt at sætte det der op med de timer der, fordi jeg ser også et udtryk for Guds kærlighed i, at han vil have, at vi skal have tid til at være sammen i familien med vores venner og komme i kirken og glæde os over den frihed, Gud har givet os. Skal vi holde bøn sammen? Tak, kære Herre, fordi du kommer til os med dit budskab. Du kommer til os om, at du elsker os. Du kommer til os og har skabt en verden, hvor der er plads til os. Og du har også fortalt, at du vil være med os, sammen med os i evigheden. Hjælp os til at holde fast ved det budskab og den tro og den kærlighed, du derigennem giver udtryk for, Herre. Hjælp os til at værdsætte den